Oh. Så kommer der motorvej. Yes. Det kan du pisse. Det smelt. Nå, what? Andreas, hvor er på vej hen? Vi er på vej til Aarhus. Aarhus? 82-10. Det er der. Der sker så det, at jeg sidder her med Magnus. Og så lige pludselig. Vi sidder og spiser chips, og så er sådan der nede i bunden af grave, eller det er fordi, ja. Ja. Og så finder jeg den her. Og så, what? Se, den er brændt på. Det har jeg aldrig oplevet før. Så sidder vi i bussen på vej til. Hold nu op. Vi skal invadere byen. Og det skal nok blive rigtig hyggeligt. Det gør det. Og så skal vi også på McDonald's, har vi lige aftalt. McDonald's. MC McDonald's. På McDonald's. Yes. Der er lang tid til. This year, December frontiers, I give it to someone special. Oh, good special. Old. Ikke noget, ikke noget. Så er vi kommet til Aarhus, og vi går rundt i Aarhus' gader. Og vi er på vej hen til DR. DR. Andreas. Hvad så? Er vi faret vild? Altså, det er Thomas, der ligesom styrer vejen, så jeg kan ikke rigtig se nogen DR-by, vel? Det er sikkert, faret vild. Ind over parkeringspladsen er det muligt, om det går godt det her. Det er en genvej, så det er ind over det her. Aarhus Social og Sundhedsskole. Der er jo styr på det. Der er styr på det. Der er virkelig styr på det. Vi kan ikke finde vej. Det er det, vi prøver at sige. Vi kan ikke finde vej. Det er lige her. Vi ved ikke, hvor vi er. Vi skyder lidt igen vej. Jeg føler lidt, vi er lidt væk fra de andre, sådan, i forhold til, at de går helt dernede. Så vi stoler på vores matematiklærer og medielærer. Og dansklærer. Ja. Hvor er det, vi lige havde henne, Magnus? Vi har været i et eller andet rap i studiet. Det har vi. Og det var fedt. Det kan vi sige. Man har lov til det. Vi har lige været inde og se Mogens redigere bundeholderne. Det var rigtig spændende. Det er mega fedt. Det er rigtig meget, der bliver manipuleret med. Ja, det gør det. Spændende. Det var også sygt. Jeg synes, det var spændende. Jeg synes også, det var spændende. Så fuck dig, mand. Jo. Så har vi lige været inde i DR, og det var mega spændende. Det var rigtig hyggeligt. Det var mega. Vi fik en masse information. Om redigering og nyhederne og radio og trafikken og der kom Sofie, og der kom en Thomas. Var det spændende? Det var meget spændende. Synes du også, det var spændende? Ja, spændende, det er godt, at du havde en god tur. Jamen, jeg havde en rigtig god tur. Havde du også en god tur, Thomas? Ja, det havde jeg. Det havde du. Det var godt. Det var godt. Så er jeg glad. Hvis du er glad, så er jeg glad. Sådan er det bare. Nu er vi på vej på Mac, fordi det er fandme dejligt. Så nu har vi lidt fri tid, og så... Så sker der masser af ting og sager. Gutter. Yes, jeg går den forkerte vej. Smager det godt, Anton? Nej. Fuck, det er lidt sjovt, når jeg trykker på det. Jamen. Nej. Smagte det godt? Så har vi sgu været på McDonald's. Og så har vi lige været inde på Broens Galeri. Så nu går vi her. Ja. Og chiller. What? Jamen, det sidder. Gutterne, de er fandme søvn. Så jeg sidder her. Filmer lidt. Meget hyggeligt. Det var en god dag. En lang dag, men en god dag. What? Nu er vi på vej hjem, og det er mega dejligt. Det er mega stille. Det er dejligt. Yes. Jeg tror, jeg snakker på alles vegne, når jeg siger, at jeg er fucking træt. Nej, det er bedre, og de andre lignende. Vi er fucking bedre. Vi er fucking smadret for sådan en skala fra 1 til 7, så er vi sådan... 8. 8% træt. Det er meget. Hvor er vi henne? Vi skal bare skrive sangen her i weekenden. Vi er lige uden for Tandrup. Tandrup. Så der er... Jeg har talent. Vis dit talent.
Skal vi vise det? Du viser det. Vi måtte alle, og det må vi også her. Så jeg er sådan ret. Ja. Hvad kæft, hvor du klamme? Chips og sodavand og... Kan jeg ikke mærke en fucking skide? Jeg elsker ikke bare det, når man lige kan være. What? What? What?